Paddelnørderne i Tårnby. Challenge nummer 1. Jeg har udfordret Oscar til en cross-duel i venstre side. Vi kommer til at spille match tiebreak. Bedst af 3. Den, der først vinder 2, tager sejren. Kampen starter nu. Reglerne er, det, at vi spiller med second bounce. Det vil sige, har jeg en bold, hvor jeg er lidt ude af position her, så må jeg gerne spille den, sådan, så den først hopper ind på den ene halvdel, så længe at anden bounce er inde på Marks halvdel. Alle! Out! Joder! Ah, den er lige lang. Er tæt på, ellers godt loppet. Kom igen. Tårnby, velkommen til Tårnby. En normal volley, der aldrig presser mig. Nogen steder. Velkommen til Oscars volley. De sidder fedt. De er så tunge. Ja, det sidder rigtig fedt. Fedt lop. Det er ikke rigtigt. Sorry. Ja, okay, det er faktisk meget fedt lop. Hvis man lopper skævt, har man ikke forstået paddel. Ej. TU-spin. TU-spin, ja, sorry. Jeg kan se, du har ondt helt ind i kroppen. Jeg er meget ked af det. Ja, okay, han kan godt slå den ud, uden at være heldig. Godt spillet. Det er lidt heldigt. Ej, den er grim. Det er lidt heldigt. En hurtig vandpause, så kører vi. Ja, jeg synes simpelthen ikke, altså det kan ikke være tilladt at trække shortsene op, når man har så tynde ben. Det må ligesom være os med lidt muskulatur på lårene, der må det. Den der kommer en vibora. Second bounce! Shout out Carla, joder, og Rika. Vibra. Oi. Han skal have det der bounce, når han ikke kan slå en ordentlig kuchilla. Godt slået. Han slår så blødt! Godt slået. Det gør noget, han ikke. Han spiller så langsomt. Jeg tænkte på, at jeg lopper bare på siden. Nej, tak. Jeg tænkte på. Vibora. Vibora. Oh.
Jo, det sæpper. Matchbold. Præcis, præcis, præcis. Det er ærgerligt. Det er min, hvis man må løbe ud. Skæv. Den er bare lige skæv. Ej, det er ikke rigtigt. Okay, okay. Ydmyg, ydmyg. Du får den her challenge nummer 1. Ydmyg, jeg bliver rullet i stopbold. Hvad spiller du? Challenge nummer 1, 0-1. Godt lige at komme bagfra. Det bliver for kok i ham, den unge der. Ah, bare lige ud til fans.